Jeg ved ikke, om I kan få øje på det, men vi er lige ved at eftersætte så en UFO. Vi skal lige have ind i 5. Lige nu der kører vi... ja. Jeg ved ikke, om I kan se det røde lys, der er forude. Det er en formodet flyvende af tallerken, ja. Det er svagt derude, kan I se. Det er lige ret for. Det er som om, der er 2 røde lys lige frem. Og de kan se, at instrumentbrættet lyser helt op. Check engine. Det må være nogle elektriske impulser, der bliver sendt ud fra den der flyvende tallerken, der er derude. Det er spændende. Og det er som om, den bare følger vejen her. Den følger bare vejen og kører konstant 90 km i timen. 80 må den jo kun, men den gør utrolig godt. Det er... Jeg ved ikke, hvor langt den skal, men de er der stadigvæk, de 2 røde lys, og jeg kan ikke, det er som om, jeg kan ikke komme tættere på. Det kan jeg ikke. Og det er helt galt nu, synes jeg nærmest. Det er helt galt, og nogle gange, når man kommer hen mod rundkørsel og noget, så lyser de der røde lys bare rigtig skarpt op. Og så, så stopper det igen, og så er det sådan mere, jeg ved ikke, om det er en slags forsvar, de har. Men det vil senere forstykke, hvad jeg har ringet til hvad det hedder, til HOK. Det er Hærens Operative Kommando. De er så sendt den videre til SOC, Søværens Operative Kommando, som har givet det videre til FTK, det er Flyvertaktisk Kommando. Og de er jo ved at se, om de kan finde om der er nogle uregelmæssigheder her i Sønderjylland. De har sendt en hold ud, siger det. Sendt 2 F-16'er på vingerne. Og de har vist også, så vidt jeg ved, taget deres 2 Fennek-helikopter og sendt ud for at afsøge området med infrarød. Jeg har givet min position på min GPS. Men den er også gået i stykker. I kan se, den er helt død herovre. Den er helt væk. Så nu står der check engine hernede igen. Ej, det er helt... Jeg må nok hellere slutte nu, for jeg skal koncentrere mig om at køre den. Jeg ved, man kan få en bøde for det her. Så hvis ikke vi ses, så er det Hans Mathiasen, der siger hej.